Se, nu kommer bare det vigtige spørgsmål. De kommer bare roligt med herovre på midten. Nu kommer det vigtige spørgsmål. Hvem af de tre her har fået den største tegnebog med i dag? Det ved jeg jo ikke. Det ved de ikke. Det var et hurtigt svar. Nå ja, men jeg tror, at de kommer med mig her, for de havde sådan en god sund latter. Hvis de vælger at komme på den her side, så får de lov at sidde i midten. Værsgo. Og så får de lov at sidde på den sidste stol. Værsgo at sidde ned. Fornemt. Ja. Men de har lidt penge tilbage, ikke sandt? Masser. Masser! Så har jeg været rigtig der. Men pas på min kone, for hun stjæler det også. Ja, fin familie for mig i hvert fald. Og de sidder allerede. Det gik godt nok stærkt. Er de ansat ved kommunen? Nå, det troede jeg, de ville sidde allerede. Men det venter rejse et øjeblik. Så kommer med her. Frem i det fine hvide lys. Så kan jeg lige lidt smule på siden. Det er jo godt. Passer det ikke? Så må de ud og købe noget nyt. Så får jeg lov at være så indiskret og se, hvad der findes i deres lommer. Der er der lidt her provianter i baglommerne, og der er ingenting. Og ingen ring på i eftermiddag. Ja, i øvrigt. Man fik en ring, de havde jo kone med, sagde de. Og uret sidder højt oppe, Er de sønderjyde? Ikke nu? Nå, det troede jeg, siden det var gemt så godt her højt oppe. Det var en flot sag, de har fået med her. Sig mig engang, at deres ur her, er det guld eller forgyldt? Ingen af tingene. Nå ja, kunne så tænke, at jeg stjæler deres ur nu eller lidt senere? Hvad kunne tænke nu? Senere. Tak, det er også en lederring, så den er ikke så nem at tage. Og på den anden hånd har de ikke noget? Nø. Men vi så afsløre for os, hvor gemmer de deres penge? Har de pengene i bukselommen eller i jakkelommen? Hvor har de pengene? Ingen af stederne. Nå ja, så vil jeg vælge sig plads, så kommer jeg lige straks tilbage og skal forsøge at tage deres penge. Ja, sig mig en gang, at jeg mærkede, at jeg tog deres ur. Nej! Heller ikke jeg. Nå, så kan vi hellere sætte tilbage på hånden her. Hvis de drejer forsigtigt rundt. Må jeg lov at spørge mig noget? Er det helt ny ring? Nå, det troede jeg, det var så nemlig så hård i dag. Så skal vi lukke det forsvarligt. Hvad vælger nu? Hold deres ur med hånden, med tommelfingeren under, og hold højt. Så deres kone dernede kan se uret hele tiden. Så kommer jeg lige straks tilbage og skal forsøge at tage deres ur en gang til, og de mærker det ikke. Okay? Tak skal I have. Men det bliver vel forsøg. Glem ikke at holde højt. Og så det smule af en sted. Så. Ja. Det bliver lige straks deres tur. Så er det allerede dem på her, hvis de vil have rejsen op. Tak. Hvis de kommer med over på min venstre side, for der stiller jeg bedre. Så, nå. Her med den store tegnebog i dag. Nu er spørgsmålet bare, hvor har de gemt alle pengene? I brystlommen? Nej, nede i underbukser. I underbukser? Det er buksen og udstillingen. Ikke altid. Nej, det vil ikke hurtigt komme til, for de hurtige svar. Kun når de er hjemme, og så underholder de lillemor. Okay, i baglommen, der har de ingenting. Ja, der er jo lidt. Og i buksbrug, nej, det var dybt her. Undskyld. Hvad? Nej, det var lejderen. Og i den anden lommen, det er et lommetørklæde? Nej, det er gummi. Nå, så bruger de altså også en hel. Nå, og ordentlig mobbedreng her. Hvad vælger at åbne? Ja, kom her. Hvad vælger at åbne tegnebogen og kontrollere, om de har deres penge? Har de fået penge med i dag? Sædler. Ja, kampen den gemmer vi væk. Det er noget personligt. Væk med det. Og de har sædlerne her. Ja, hvad vil jeg holde sådan her en gang? Og sig mig, hvor mange sædler skal jeg tage ud herfra? 1, 2 eller 3? Hvad kunne I tænke? Det må du selv. Det bestemmer jeg selv. Tusind tak skal I have. Må jeg lov at beholde den? Det ved jeg sgu ikke. Det ved de ikke. Så får vi jo ikke. Jeg kan love den. Så får vi jo ingen gage i dag. De snakker godt nok meget. Har de noget, skal have sagt derhjemme? Ja, okay. Vi skal kæmpe tilbage, så vi kan købe øl i Søcaféen bagefter. Men hvad vil lukke tegnebogen? Nej, de må ikke gå væk. Luk tegnebogen, stik den tilbage i dommen. Og de må ikke knap, så skulle det blive vanskeligt at se bagefter. Og ingen snørbånd i dag. Og de har også fået et fint lille ur med her. Hvad med deres ur? Skal jeg tage det med højre eller venstre hånd? Hvad kunne de tænke den? Højre eller venstre? Det er lige meget. Jeg kan så sige 1, 2, 3, 1, 2, 3. Nej, hold for tydeligt. Vi er alle sammen. 1, 2, 3. Det var flot og på fint københavnsk. Og nu er alt væk fra deres lommer. Også deres penge. Kig en gang. Hvor er deres penge? Alt er væk. Penge er væk. Nå, siger de. Men det tror de ikke på. Kig roligt efter, for de er allerede forsvundet. Deres 400 kroner er allerede væk. Ja. Så må du ud og lave nogle flere.
for lommen her har jeg det lille Leiter. Værsgo, Albert tilbage. Tusind tak, ja, han kommer af god. De har pengene. De har ordentligt det hele. Pengene er der. Uret har de i hånden. Så holder vi det. Kan de få det hele af vejen? Jeg kunne gerne huske lidt som gode venner, ikke sandt? Alle pengene er på plads. Så putter jeg cigaretterne her op i lommen, så de får det hele med hjem til lillemor. Ja, og så hvis de stikker tegnbogen væk, så tager de også ud. Ja, tak. Men jeg har stadigvæk noget meget vigtigt frem. Der mangler noget vigtigt fra deres lommer. Nej, tak. Jeg har sikkert. Jeg vil hellere tage det. Men der mangler noget meget vigtigt fra deres lommer. Ser de, hvad jeg har fra dem? Kom herover i lyset, så ser de måske bedre, hvad der mangler. Uret har de i hånden. Tegnebogen har de. Kig på den her side. Ser de ikke, hvad der mangler? Nej. Mine damer og herrer, herren ser ingenting, og jeg ser deres alder er væk. Hold godt fast. Og pas på. Nå, vi gode her. Det tog lidt tid, men det bliver deres tur, eller? Hvis de skal lige rejse mig. Du kommer med herover. Nå, der bliver det jo spændende. Den her, den store tegnbog er allerede forsvundet. Nu bliver det jo spændende, hvad de har fået med, der kan stjæle. Så de sagde, de havde penge. Ingenting. Mormor, den holder deres kone. Okay. Må jeg lov knap her? Ja. Tak skal I have. Nå, nummer 2, der er en, der har stjålet den kassette. Nå ja, okay. Og der har vi en mobiltelefon, og i den anden lomme var der ikke noget, og i bukslommerne, der er en bilnøgle. Og cigaretter er ikke noget med det. Ellers pængejagtigt har jeg set, hvorfor jeg gør reklame, skal jeg sige dem. Her der er en billomme. Der er ikke nogen knapper. Har I noget i deres baglomme? Nej. Ikke det? Nej. Ingen kamp med bukslomme herovre, der er noget hårdt med det. Der er det bilnøgle. Hvilken bil kører de i dag? Hyundai. En Hyundai, det der pas, det er jo en dejlig bil, det er det samme som min. Og udover, er der også nogle småpenge med? Nej. Ikke det, og på hånden har de... de har også et fint ur her. Det var en flot sag, har I set den? Ja. Og deres tegnbog, de snakker om før. Og det var hos konen, ja, undskyld. Det glemte jeg lige faren. Men så er der ikke meget at stjæle her hos dem, og ingen ring eller noget. Snørbåndene har de. Men når jeg siger til dem, deres mobiltelefon er væk, kan de tro det? Alt er væk. Kig i gang på deres hånd, også deres armbåndsur. Se her, underarmen, op i deres hånd. Der har de deres lille armbåndsur. Værsgo, der har de deres armbåndsur. Og for lommen her har deres mobiltelefon. Der har stadig noget stort frem. Der mangler noget stort, hvis de kigger ned. Der mangler noget stort. Det her, er det måske deres? Ja, deres lips. Værsgo. Så er det nu deres sur igen, til den her rejsmånd. Ja, hvis de kommer med herovre midt på scenen. Ikke på de grønne mærker, for der er faldlemmen. Så og den går højt her. Deres kone sidder derude og kontrollerer det hele. Kan I se, hvordan hun griner? Ja, for hun ved, hvad der kommer til at ske om lidt. Nu, når de holder deres ure, som de gør, tror de, jeg kan klare at tage det en gang til. Ja eller ja? Ja, tusind tak for deres tillid. Mine damer og herrer, jeg skulle kunne klare at tage det. Jeg vil tage det. Kig godt efter, så kan de også lære lidt eftermiddag, hvordan de skal passe på deres penge. Og de vil gå her må ikke glemme at smile og holde højt. Så laver hurtigt tjek, så de kan skille som gode venner. I lommen her var der desværre ingenting. Og det var de dybe lommer her. Og det var også mobiltelefon, det har vi lige haft. Og den anden side herovre. Nøgler. Hjem til bilen. Det hele. Og tegn. Der var en tegnebog her hos dem. Undskyld. Og... Ja, nej, den er her. Du skulle ikke skilles, som jeg sagde. Og brillerne er det bare for en synskyld, eller det til at læse? Ja, det er for synskyld. Det er for synskyld. Og den anden, hos Lommehoven, der findes ikke noget andet end eftermiddagens billetter. Nå ja, og livrem har de også, dem vil jeg gerne have taget, men det er lidt risikabelt, kan jeg se. Men ja, jeg har lov at gratulere dem. Tillykke. De er desværre ret. Jeg klarede ikke at tage deres ur. Ved de, hvorfor de ikke kunne tage uret? Helt korrekt, fordi de holdt så godt fast, men det var kun afledning for mig. For på den tid, de har holdt deres uger, har vi kunnet tage alt ud fra deres lommer. Kig engang, deres tegnebog, deres mobiltelefon og deres briller. Alt er tilbage igen. Værsgo. Tak for pengene og